Henrik Mølgaard, kamp på Skjern og testsejr. Prøv at sætte dine ord på den her håndboldkamp. Jamen, jeg synes, det er en fin, fin træningskamp, og mest af alt så er jeg glad for vores egen indsats, at vi sådan er, kommer mere og mere på vej. Vi har været lidt ramt efter de første to træningskampe, hvor der var for mange ting, der ikke lykkedes, og det begyndte at snige sig en lille smule usikkerhed ind, men der kommer også en forløsning via pokalsejren i Fredericia, og den synes jeg, vi får slæbt fint med i dag. Der er kommet mere fart i kontraen, der er kommet sådan større tro på egne evner, og så bliver det også lidt nemmere at få spillet en ordentlig håndbold. Du har været med så mange ting, også mange opstarter. Har du været en lille smule bekymret over jeres to testnederlag på 7 mål, før I skulle til Fredericia for eksempel, eller før sådan en kamp som i dag? Ja, uden tvivl. Det har jeg da. Også, en ting er, at vi mangler måske lige kilometer i benene sammen, men der er også det her med, at os selv at få skabt noget intensitet i tomme haller. Der mangler vi et eller andet, der måske lige har givet os de sidste 10%. Og jamen, så allerede i kamp 3, så står vi ved Fredericia og spiller om vind og forsvind og en titel. Der vil jeg godt sige, der var vi da sådan lidt, ikke på bare bund, men vi glæder os til at se, hvad vi så egentlig kunne, og når tingene lige spidser lidt til. Og der var, som jeg siger, det var også en forløsning at få den sejr dernede, at vi egentlig bare kunne slås os til det. Og så testkampen i dag, faktisk en god testkamp, som du siger, i godt tempo og så videre, og mange ting for I prøvet af, og der er også mange ting, der lykkes for jer i dag. Ja, bestemt. Både konstellationer, og vi kom også op og fik dækket 5-1 med forskellige spillere op foran. Så der var rigtig mange ting, vi fik set i dag, og som vi også gerne ville prøve, uanset om det egentlig var gået op eller ned. Men det er altid sjovt at spille mod Skjern. Det er høj intensitet, og det er stor fysik, og det er et rigtig, rigtig dygtigt hold, som også kommer til at lave en masse ballade i år. Så alle de sejre, vi kan få lige nu, det er jo bare plus, fordi at vi ved også godt, at lige om lidt så starter det. Så vi er glade for, at vi sådan for endelig er sådan ved at være på vej, fordi nu nærmer turneringen sig også snart. I fik også løst Skjerns 7-6. Jeg vil jo nærmest kalde det måske en 4-2. Det ved jeg ikke, om man kan. Nej, jamen vi bliver jo også heldigvis mødt af en masse ting i dag. Og det er jo også det, vi skal bruge de her testkampe til. En ting er, at vi selv skal have prøvet nogle ting af, men det er jo også fedt at blive mødt af nogle modtræk, som vi måske ikke lige selv ligger med og ruder med til træning. Og det ved vi, det får vi altid lov til mod Skjern, fordi der er en masse dygtige spillere og nogle kloge hoveder, som også gerne vil se, hvad de kan. Så derfor så bliver det altid nogle fede kampe mod Skjern. En super god holdindsats i dag, naturligvis. Men jeg synes også, at en spiller som Lukas Sandell i dag får vist lidt af hans potentiale. Ja, bestemt. Jeg synes, der er mange fine præstationer, men den power og den fart, som Lukas han kommer med i sit specielt mand-mand-spil, det kommer til at blive rigtig, rigtig vigtigt for os i år, fordi at, der er virkelig tryk på det over. Det har vi oplevet til træning også, at man skal alligevel have mod til at stille sig ind nogle gange, hvis man skal stå i vejen. Og han er god, den unge mand. Jeg synes også, de gange, hvor de så egentlig får styr på ham, så er han jo dygtig til at komme af med bolden og få skabt det overtal, som vi andre skal bruge, som måske ikke er så hurtigt på fødderne, som han er. Så ham kommer vi til at få rigtig meget glæde af i år, det er jeg helt sikker på. Mølgaard, føler du, som sagt, de der to første testkampe i taben med 7, og så skal I ned og spille den her vigtige kamp i Fredericia, som I jo vinder. Føler du også, at du kan mærke nu, at nu bliver I bedre og bedre sammenspillet? Altså nu vil det gå fremad? Nej, det synes jeg, det er tydeligt i dag, at vi er mere løsslupne, og vi spiller hurtigere. Vi får også lavet en del kontramål, som vi ikke har fået gjort i de første kampe. Så selvfølgelig så i takt med, at vi får flere og flere minutter sammen, jamen så bliver spillet, og sikkerheden den bliver større. Og jeg tror, at den der sejr, det var vigtigt sådan lige at få ind i hovedet, at vi kan rent faktisk mange ting sammen, selvom vi godt ved, at vi kommer til at hakle lidt i det her i den første halvdel af sæsonen. Men når vi kan slås, som vi gjorde i Fredericia og til dels også i dag, så kommer spillet også bare hurtigere og nemmere. Så sejren i Fredericia, den har været guld værd for os i forhold til at komme et step op. Ja, så kommer der jo en testkamp på fredag også, og så kommer der allerede en af de her vigtige pokalkampe i næste uge igen. Så det er vigtigt, det der foregår lige nu. Jamen det er det. Vi bruger tiden fornuftigt i træningslokaler, og jeg synes egentlig også, vi har været glade for de træninger, vi har haft. Der har vi egentlig selv kunne se os selv i øjnene og sige, at vi har været rigtig, rigtig dygtige, men vi fik det ikke ud i de første kampe, og derfor så var der jo en lille smule nervøsitet i forhold til at skulle ud og spille nogle kampe, som rent faktisk begyndte at betyde noget, men vi er glade for, at vi lige har et par kampe mere nu, inden at vi sådan for alvor skal til at ramme de helt høje navler igen i den næste pokalkamp, men vi er glade for at være med i bowlen, det var det vigtigste. Så lykke med sejren. Tak, i lige måde. Tak for at møde.